Yo, Flakke. Hvor er jeres dødstrack? Hvor fuck er den henne? Vi venter stadigvæk. Gået noget tid. Nummer 2. Slet ikke klar. Vi fyrer et til, før I når at svare tilbage. I kunne ikke engang nå at fejre det med kage. Det første var en smagsprøve, vi først begyndte at bage. Selv jeres egne elever synes, at skolen er lort. Da I startede på skolen, fik I lyst til at begå selvmord. Emil kunne ikke tage det første disk. I Selmas nudler ligger der pis. I leger finder Jake fra eventyr tid. Jeres linjefag er weird, I spilder jeres liv. Bygger mine bars som en arkitekt. Jeres fodboldhold, det er fucking pis. I tror jeg er så heldig. Fuck jeres energi. Ødelægger selvværd, bruger blasfemi. Vores mad er overlegen, får jeg til at savle. Jeg er bundemand. I er får, der skal avle. Spær mig på din skede, du kan kalde det vaffeldrys. Din mor er en hore, et fucking gadekryds. Jeg slagter din familie og gør dig faderløs. Vi er iskold og giver jer hjernefrys. Vi har lun kajsovs, jeg er fucking kold. Vi er fucking stødende, 24 vold. Du er en lille pige, og jeg er en filmgyser. Pas på, eller du ender i min fryser. Vi er gået global, I er stadig lokal. Når man starter på art, løber man væk i en fart. For at spise Flakkes mad skal man ikke være sart. Alle på Flakke, de har mistet deres far. Hvad der med dig, hvad der om det er en whack turnering. Jeg Google reviews, det er en fake vurdering. Langeland er bedre, det er en reel erklæring. I er dårlige til fodbold. Så Flakke ved, at tracket er iskoldt. Pull op min 40, gør skolen gory. Vi ender jeres liv, uden at sige sorry. Vi overtager jeres skole. Clash of Clans, I er alle sammen avis. Største fans, I ender som et skelet. Undertale Sands, jeres skole ender som tomat på cans. Kald mig Sydkorea, jeg putter jer på cams. Kald mig en poet, vores musik er ligesom lams. Jeg er spars, de er motherfucking trash. Og hvad er jeres mad? Det er motherfucking ass. Ung Juice Hairline er til grin. Hans hår ligner et gardin. Foder ham med gulerødder, han ligner en kanin. Kom ind i mit bur, dit lille svin. Troede jeg var færdig, Flakke? Nej. Ingen grund til at græde, Flakke. Emil, du er ikke så stabil, når jeg kører dig ned med min lastbil. Nå, Selma, det er din tur nu. Selma er en emo. Sjæller Flakkes penge, bruger ham på casino. Flakkes drenge leder efter klitten. Råber find Nemo. Du kan lige lide, kan du så lige feed? Du er en Discord moderator. Bolle din mor, hun sagde det lille lightsaber. Du spiller Minecraft, du kan ikke finde netherite. Når vi puller op, starter vi en hot fight. Jeg ved du er en gamer, men jeg vinder i Fortnite. Tør du 1v1, vinder jeg all night. I ved I nogle taber, I ved I nogle failures. At lave det her diss track, laver mig til en savior. Er en alien, kommer fra fremtiden. I har et linjefag, der hedder science. Men hvor er jeres viden? Jeres skole, det er en fucking bombezone. Langeland er Flakkes skabelon. Spreder mit kom på jeres skole som fucking gødning. Boller jeres mor så hårdt, jeg giver hende en indre blødning. Kaster jeres livløse krop i Vesterhavssøen. Og det så jeg stadig på et beat, jeg optog på Møn. Når jeg skal bruge mit snus, springer jeg over i Netto-køen. Når jeg finder dig, kan jeg sætte dig ned i min kælder med hunde. Det eneste du kan høre er de skrig og deres skøn. Ja, skolegård, ligger bomben. Den skal tic-tacke, bruger Flakke som en kattebakke. Er så varm, når det sner, har jeg ikke brug for en frakke. Har 10 millioner på pant. Var det ikke på Flakke, vegetarerne, de fandt En lille kylling liggende i deres mad. Vi serverer tracks, som om det var på et fad. Bro, jeg dobbeltpumper dig lige ansigtet af din fucking album. Theo, hold min hånd. Vi tager til Trillegården, blå blok. Rødvinget, 87. Så kan jeg vise dig, hvad en autumn er.
flyver over hoveder. Når de kigger op, ser de kun broder. Sprøjter dem med mælk, jo, ligesom moder. De har lortelinjefag, og vi har perioder. Poleret ligesom lak, skodder cigaret. Når jeg rimer på det beat, har I alle tabt, alle klapt. Får jeg til at falde, fucking Rasmus Sebak. Theo, hold min hånd. Vi tager til Trillegården, blå blok. Rødvinget, 87. Så kan jeg vise dig, hvad en autumn er. Alle jeres bars, de er rent kap. Eneste jeg har brug for er bandlab. Spiller Mario Kart, kører en til lab. I prøver at finde klitten, så I bruger Google Maps. Theo kalder mig en svans. Putter Sandex i hans vand. Slår ham i hovedet med min tissemand. Drukner jeres hoveder i en spand. Snor jeg lige i munden, så I mangler en tand. Jeg fucking flakkespølle, så lav mine lektier. Spiller rundt med Flakkebjerg og bruger min ketchup. Mine bars er skarpe, så de kan aldrig knække mig. De prøver at disse mig, men de taler for sort. Prøver at få det lært, for mig er det gjort. Pisker jeg så hårdt, jeg skriger som et kor. Vinder denne krig, bruger kun ord. Humler jer hårdt, putter jer til jords. Dame er en sandster, når jeg sejler ind til land. Vi spreder vores ord ud til verdens kant. I en fucking bottom, jeg er en dominant. I ved, vi er bedre, det er motherfucking sandt. Theo, hold min hånd. Vi tager til Trillegården, blå blok. Rødvinget, 87. Så kan jeg vise dig, hvad en autumn er. Theo er en falsk araber. Jeg knækker ham som et stykke rabarber. Hvert år bliver flagget sarter. Hver dag bliver vores bars harder. I nogle klovne ligesom Frank Vam. I pæn klamme, jeg vil ikke engang røre med en fucking ildtang. I nogle sultne aber, og min diller er banan. Jeg gider ikke at høre på jer ned og bare min gren. Theo, hold min hånd. Vi tager til Trillegården, blå blok. Rødvinget, 87. Så kan jeg vise dig, hvad en autumn er. Lidt forstander. Jeg er Emil, han gjorde den for diss-tracket, og jeg vil bare gerne sige, at det er fuldstændig okay med mig, og at de har lavet den. Det gør mig ikke rigtig noget. Jeg tager det ikke sådan personligt eller noget som helst, jeg ved, de gør det for sjov, så please don't get them into trouble. Ja, jeg ved, at det er for sjov, og ja, Tak Emil, vi elsker dig. Til alle der fucking Preston den her, det var hvad Emil havde at sige om det.